Så jeg siger ikke noget, I mikrofon, kan jeg så fortælle. Jeg siger ikke noget. Det er bare 20 år, eller hvad? Nej, det er ikke fint igen. Okay. Du skal tænde på høreapparatet, Marianne. Jeg har sgu ikke noget høreapparat. Det går fint igen. Kan I ikke vente lige? Kommer det over? Jeg skal bare skrue det her. Sæt det op til Marianne. Jeg kan sagtens høre det. Og den deroppe er det. Ja. Okay. Godt. Men du må komme fra Roskildevej, så ligger Husmandsstedet dernede. Og hvis man er lidt tættere på, så ser det sådan her ud. Og der var en, der spurgte mig for lidt siden, om det har været sådan i mange år. Og det har det faktisk. Det har været sådan de sidste 30-40 år. Så der er ikke lavet nogen tilbygninger eller noget som helst. Så det er faktisk som huset så ud, før det brændte. Så tager vi det næste billede, og det er så Arla og Asger, som hvis vi så ud, jeg er ikke helt klar over, hvornår det her billede er taget. Men det er i hvert fald sådan, som vi også husker det. Så har vi et billede af Arla, et kort fra Danske Statsborger. Der kan I se, at hun er født den 22. i 1901 i Dostrup. Og Dostrup, det siger jeg sikkert ikke så meget, men det ligger ude lige på den anden side af Viby mod Roskilde. Og så tager vi det næste. Så er der okay, til 19. Det er så hans spiller i hans unge dage. Jeg tror, han måske har været 15, 16, 17 år. Og der kan man se, at de kommer jo fra den del af Sjælland, som er orienteret til Roskilde. Og det er helt tydeligt, at man brugte jo en fotograf, og det er så en Roskilde-fotograf, der har taget de her billeder. Så sagde jeg lidt om før, at Husmandsstedet så ud på den måde, som vi viste før branden. Og det var sådan, at den gård, de havde købt, brændte på et tidspunkt i meget voldsomt tordenvejr. Og det var sådan, at min mor, den ældste af børnene, arbejdede som studie i Nipmølle. Og hun kørte hjem dernede fra på cykel, og så kunne hun se, at det blev voldsomt tordenvejr, der var lys, der stod ned i Snægårdparken. Og så når hun nærmere, så kunne hun se, at det var hendes fødehjem, der var brændt. Og den brændte jo fuldstændig ned. Det eneste, der var tilbage, det er den bygning, I ser ude til højre, som sikkert dengang har været det gamle grisestald. Og i mange år brugte min mor og morfar det som hønsehus. Og det der billede, det er taget overfra, der lå en smedje overfor, og der boede min faster på det tidspunkt. Og det er hende, der har taget det der billede. Og det er så, hun har så malet det som porcelænsmaling senere, gennem sygen. Så ser vi her en billede af hjemme. Der har vi her. Og så er der et lige ind heroppe for oven. Der. Og det er deroppe i Snægård, hvor Husmandsstedet ligger. Og når børnene så skulle i skole deroppe fra, og skolen den ligger der, og den ligger der.
Den der, det er forskolen, hvor man gik i første og anden klasse, den anden dag, inklusive lørdag. Og den anden her, det er så hovedskolen. Og så har vi forsamlingshuset der, og min far og mor boede der, det gør jeg så også. Og så går vi videre til den her. Det er så et lidt andet billede, men igen kan I se i forsamlingshuset her. Skolen før den her bygning der var ned, og så det gamle gravebolig, som også er revet ud. Der er jo bygget noget nyt i stedet for. Men jeg vil lige knytte et par ord til forsamlingshuset. Den sal, vi sidder i her, det er jo der, hvor børnene fra Snegerup har gået til dans, de har gået til fester, og de har gjort gymnastik, dem der har gjort gymnastik, og de har kommet rigtig meget i det her, fordi det var lokalsamfundet, vi sidder i her. Og det var sådan, at når der var gymnastikundervisning, så startede man med at løbe inden fra den lille sal ind til baren. Så løb man gennem den der dobbeltdør ned og løb herned, og der lavede man så sine flipsnakker og alt muligt forskelligt. Og så sad folk der og der. Så rummet her har været rum til rigtig mange ting. Og der kan I så se, der er taget et billede fra kirken, og ja, familien har jo været en del af den kirke, kan man godt sige. Vi har Edith her i hendes konfirmation, og så min mor og min storesøster, og det jeg kalder mormor og morfar. Og så har de så et billede igen af mormor og morfar, og så tænker jeg, at vi når frem til et billede igen. Nej, det er det der. Den der. Der kommer det. Jo, det vil sige, det var, at det her præstilistensted, eller husmandssted, der var det jo det meget op efter Gjordvad. Og mormor Carla, det var hende, der stod for husholdningen, og for børnene, og for tøjet, og for slagtningen. Og hun stod også for slagtningen af julegrisen. Og der var det sådan, at I kan se den spand, der står derovre. Der. Det var den, der blev hældt blod ned i, når man skar halsen over grisen. Og så er der rigtig mange liter ned i der. Og det blev så lavet til blodpølse. Og der blev lavet rigtig mange ting ud med den hele gris. Og det var også sådan, at når den der store slagtedag var der, så var familien samlet, alle var kaldt hjem, dem der kunne, dem der ikke gik på arbejde, de var på efterskoletid, de var ikke med. Og så blev der slagtet, og den blev parteret, og der blev lavet finker, der blev lavet fedtkræver, og der blev lavet isterpølse, og der blev lavet alt muligt. Og det kommer jo så ind i fadeburet og ind i kælderen inde i huset. Et stort, der var rigtig meget plads til den slags ting, fordi man havde jo også en stor urtehave. Man var stort set selvforsynende. Men det var næsten altid mormor, der stod for de her ting og dirigerede tropperne her. Og det var lidt uvalgt, kan man godt sige, fordi normalt så var det morfar, der styrede gildet her på den her gård. Det kan jeg også, når børnene skulle hjælpe til, og når jeg siger hjælpe til, så hjalp man til dem. Der var slet ikke noget diskussion om, hvad man gjorde eller ikke gjorde. Alle gjorde noget. Om så det var mor, eller det var uge under køerne, eller grisene osv. Alle lavede noget, og de lavede noget hele tiden. Og det var faktisk kun, sådan som jeg husker det, var det næsten kun om søndagen, man havde nogen fri. Så der blev virkelig knoklet på den her julegård. Så har vi kørt videre igen.
så nåede vi til Morgens job. Det var ham, der sidder oppe på selvbinderen. Og så vidt jeg kan se, så er det Gunnar, og jeg tror, det er Erna, der står ved siden af. Og de løb jo langs med den her, fordi der var en eller anden, der kunne trække lidt længere ud, når den her selvbinder, den smed de her helt ud. Så kan det godt være, at det ikke var langt nok ude, så skulle børnene så flytte dem på plads. Og det man så gjorde her, det var jo, at man høstede på den her måde med de der kæmpe store trækheste, som vejede over et ton, det var sådan sønderjyske trækheste. Rigtig godmodige, dejlige dyr. Men det man så gjorde efter det her, det var jo, at man satte benene op i, hvad hedder det? Traver, ja. Og så stod de der tørret, og hvis det var så pisse regnvejr, så er det nogle gange skulle ud og flytte dem, fordi de skulle vindes og så videre, fordi de var tørret op, inden man så kørte med. Men det var også sådan omkring høsten, så var familien også kaldt hjem, når man skulle køre len ind fra marken. Og der er det helt tydeligt for mig, at Harald og Karl Henning og Arne og det var dem, der knoklede med det her. Det var dem, der hæssede, og det var dem, der stakkede inde i laden, og dem, der stakkede den her stak, der var udenfor, og så videre. Altså, det her lykkedes ikke, uden familien var med. Og så har vi et billede, det er så ikke deroppe fra, men tærskeværket og den måde, det er gjort på, er det meget retvisende faktisk. Det var sådan, at den havde et tærskeværk, som man var fælles om på mange små gårde. Det stod over mod Kværkeby, så hentede man den, og der var en gammel traktor med en jernhjul, som lavede rigtig, rigtig mange spor i vejen, når de kørte. Men det kom så op, og der var nogle remme på den der traktor, og så kørte man det der tærskeværk i det her system. Og det jeg kan huske så tydeligt, var, at verden herfra forsamlingshuset hedder Vært. Det var ham, der stod på bordet på tærskeværket og kottede de der selvbindergarn, der var, og fik ned i tærskeværket. Og så var det Hans Erik, der stod på loftet, og dirigerede alle os andre unger rundt, hvor vi skulle placere det der halv, når det kom op af sådan en sliske. Og det var nogle gange lidt svært at følge med, fordi da det kom op der nu, så stod man måske 10-15 meter ind. Det er sådan en for os unger, jeg skulle bare blive 5 år, eller sådan en 6 år. At det var tungt, men det var også sjovt, fordi vi var sammen om det. Men det var han selv, at de der trokkerne der også på loftet. Og så var det sådan, at det der tærskeværk, der skal jo også noget korn ud af det. Det kom der så også. Det er nogle ladesække. Og de der ladesække, det er sådan nogle, der vejer lige godt 50 kilo. Og så var der en kornloft derinde. Jeg tror, der var 12 trin op. Så skulle man så op med den der sæk, de der trin, og så skulle man lægge af og op og ryggen. Og det var jo også de stærke drenge. Det var Karl Henning, og det var Arne, og det var Harald. Og jeg tror, de havde en eller anden fed konkurrence om, at det er fordi og hurtigst og noget. Der var virkelig på en god. Det var lige så tungt. Altså, tænk 50 kilo. Nu må man jo ikke engang, hvis man går ind i en eller anden byggemark, så er der en sæk, der må veje 15, tror jeg. Så er det sådan, kan man det? Men dengang, det snakker man ikke om, man gjorde det bare. Men det var de havde den der person der. Der er lige stigende biler lidt nu. Jeg kan sige, at også inde i laden, der var det jo sådan, at der skulle også godt være langt fra det fjerneste punkt, og så frem til tærskeværket. Og der var der så en kæde, ligesom om der var sådan noget brand, kan man sige, når man flytter vandspringene. Det var sådan en, man flyttede derindefra. Og så stod der måske 3 eller 4 eller 5 mand imellem ham, der startede, og så indtil det endte op hos Peder Vært, som stod på tærskeværket.
Så der var super mange hænder i gang i sådan en proces her. Og det der var lidt sjovt, jeg ved ikke, det var sjovt, men det var der nogen, der synes. Men når man så tog de sidste næg inde i laden, så var alle musene var fuldstændig hjemløse. Så jeg tror, der løb 50 mus rundt. Vi hoppede af stedet for at få mus i skolen. Men det var i hvert fald det var helt ladet. Så kan jeg sige, at Hans Peter, han var en væsentlig del af det radikale Venstre. Og det vil I også kunne se, når vi går ind i sognerådsstuen, som er en lille stue, der er herinde. Der er nogle billeder op på væggen med de gamle sogneråd. Og der er han også en af dem. Og jeg har tilfældigvis de gamle protokoller fra det radikale Venstre. Og der kan I se her, at det koster en kroner, der er medlem. Og Hans Peter og hustru har betalt 2 kroner. Og det var ham, der var også var kasserer og bannerfører i en lang periode omkring det her. Og det han så har kunne se efterfølgende, at og det kan også min far og mor, fordi de var også tilfældigvis radikale. Det var, at den vennegruppe, man havde i hele lokalsamfundet, binder sig fuldstændig op på de navne der. Så jeg kan alle de navne uden ad. Jeg aner ikke hvorfor, før jeg ser den her gamle protokol, så jeg det er jo fordi, vi er radikale. Så kommer man også sammen om søndagen eller om mandagen, eller hvem man spiller kort sammen med og alt sådan noget. Så det var en del af samfundet. Det var, og sådan har vi jo også lavet for de vælgeprapper, der var venstre og så videre. Så det synes jeg er lidt sjovt, at det sparker så meget igennem. Peter, han var også formand for skolekommissionen. Det er meget vigtigt. Ja, rigtig ja. Så har vi et billede her af min far og mor, og det er taget her i forsamlingshuset. De sidder lige her, faktisk. Ved deres søbryllup. Og så kører vi lidt videre, så kan vi se, hvem der var med. I kender dem alle sammen. I kender også ikke ham der. Det er Holger fra Fosen i Kjellerup. Og Ellen ser ud som om, hun keder sig rigtig meget. Og så har vi Jana og Arne og John. Det er helt sikkert. Og så har vi Axel. Ja, der kommer ikke til år. 68. Ja. Og dagen, der sidder der, siden han siger, det er, så vidt jeg ved, en, der hedder Moster Jana. Så det er en søster til Karl. Tror jeg. Jeg er ikke sikker, men det mener jeg. Det er velkommen til at rette. Så snakker vi om, at alle børn har gået i skole i Hirsted. Og I kender alle sammen Lær Simonsen. Og det er Lær Simonsen. Og han underviser ligesom han ser ud. Men som sagt, så har den her familie, de her 9 børn, de har fyldt rigtig meget, også i lokalsamfundet. På godt år, vil jeg sige, de har kommet meget i kirken, de er blevet døbt, de er blevet konfirmeret, altså nogle af dem er blevet gift, og min mor også blevet begravet derovre. Så det har virkelig, det har fyldt noget i det her lokalsamfund. Og det er selvfølgelig også mange andre familier, der har gjort på det tidspunkt. Men det jeg så kan se, sådan, når jeg kigger tilbage, det er, at der var meget sådan, samvær imellem familierne. Altså familierne betød meget for, at det her det fungerede, og man hjalp hinanden, hvis man var på den.
Og hvis der var en, der var blevet arbejdsløs, så fik han også mulighed for at komme til at lave noget, eller fik noget vejarbejde, eller kunne koge sten nede på stenpladsen, som man gjorde med en vejmand og så videre. Altså, længere er det jo ikke tilbage, men det har været en del af det her samfund også, at man sad nede på stenpladsen og huggede kampesten for at lave noget vej og se. Så altså, nogle gange så tænker man, hold da op, det er jo oldnordisk det her. Og det er det også. Jeg er også, man har en rigtig gammel mand, men det er totalt 60-70 år siden meget af det her. Ikke? Så længere er det altså ikke tilbage i tiden. Så vil jeg sige, at der er mange, der bliver købt i kirken, og det er jo så det her dåbsfad, hvor de har lagt hovedet til, han er sagt. Det tager en tid. Ja, det er bare lige for at sige, at der i 60'erne, der så vi hjem sådan her ud. Og det er ikke så meget sygt for sådan det var dengang. Der var farvet tapet på væggen, der var lysestue på bordene, og blomstrede kjoler, og strømmer man ikke havde her på. Så tror jeg, der er en mere. Ja, det er bare lige for, at vi har lige været ude og få taget det her familiefoto. Og det her, det er jo så også et familiefoto, men det er så på, sådan som jeg kan se, det er på Carlas side, hun sidder her. Og han spiller der. Og jeg tror, det er taget på, altså det er Carlas sides familie, den her. Og jeg kan ikke navnene på dem. Det eneste, jeg kan følge, det er ham der. Jeg er næsten sikker på, det er Niels, der kommer tilbage fra Australien. Der, jeg tror det er Niels. Der var jo morfars brødre, der var der jo ham selv. Og så var der 3 brødre, der var til Australien. Christian og Niels og Karl. Og Christian blev derude. Karl tog tilbage. Og Niels tog også tilbage, da de var oppe i året. Det var det, man sagde hele tiden, de var rentier, de levede af deres renter. Så de har jo tjent nogle penge derude, og så kunne de bygge et hus herude, og Karl boede i, så vidt jeg husker, i byen, og ja. Så, men det var jo en del af den tur, når vi også var sammen i Snekkerup, og der skulle spilles kort og så videre. Så de der brødre, de var så også der. Der blev også drukket lidt øl, og måske også lidt meget snaps en gang imellem. Der var blandt andet en meget uhyggelig ting, hvor Karl skulle køre nogen hjem og køre galt ned i skoven, hvor Faster, han har tror jeg, morsdager, fik en krammebrud, og de kunne ikke rigtig til politiet, fordi han havde drukket og kørt de med hende på bagsædet til Roskilde sygehus. Det var dumt noget. Det var dumt noget. Men ja, det var overlevet. Ja. Det var beretningen, som jeg husker den. Det er jo ikke sikkert, at det er rigtigt, som I har fået at vide. Der er sikkert mange versioner af det. Men sådan har jeg sådan lige på min form til plads.